Mandag den 17. oktober 2011 holdt Hærhjemmeværnskompagni Vestsjælland øvelse for sine sanitetsfolk. Omkring 20 spejdere fra Kongskjold gruppe i Holbæk spillede en gruppe unge, som var kommet til skade. I øvelsen havde de unge begivet sig ind på Hutago-grund på Lundemarksvej, hvor de havde tændt bål. En af de unge havde kastet et kraftigt kanonslag ind i bålet, og da det eksploderede, kom flere af de unge alvorligt til skade. Heldigvis for de unge kom en af hjemmeværnets sanitetstrailer tilfældigvis forbi på vej til øvelse, og sanitetsfolkene kunne straks gå i gang med at give førstehjælp, indtil ambulancerne kom frem og kørte de til skadekomne på sygehuset, som i dagens anledning var på kasernen. Kan du lige gøre mig en tjeneste? Får du fat den? Husk, du må ikke gå baglæns, du skal vente om. Ja, velkommen, jeg tager den op, så du fat i den. Godt. Klar til at løfte? Ja. Og nu løft. Den dramatiske øvelse var en del af træningen for sanitetsfolkene, der blandt andet trænede i at yde førstehjælp ved større ulykker med flere til skadekomne, og i at samarbejde med f.eks. ambulancefolk og politiet. Martin! Hvor er skaden henne? Deroppe. Nå, det bliver så ikke til fat i, eller hvad? 1, 2, 3. Sådan. Yes. Den vej. Hvis det er, så lige hernede ved den der bil. Jeg trækker lige op. Der står der nogen, der venter på dig, så hvis du selv er dernede. Hvis det gør alt på, så sætter du dig bare ud. Min tælling. 3, 2, 1, op. Ja. Du er oppe og triagerer op ved vognen. Ja. Jeg er bare ved at flytte folk. Ja, godt nok. Og du kan godt klare det. Hallo, tæller rundt med alle. Ulla, når du er klar der, Ulla? Har I nogle alutæpper? Ja. Ja, alutæpper. Ja, ved du hvad? Nej, det er godt. Så kontrollerer lige hele området. Hvor har du slået det henne? Jeg gav Michael en før. Og jeg gav Christian ham Der henne. skal være tryk på. De er der ikke. Hvem er I står med forstøver? Okay. Ved du hvad, jeg sætter en afsøgning i gang herinde. Vi har en af børnene. Faktisk. Hvis du vil snakke med hende. Du skal over en færdig stor. Hvad er der sket her? Ja, det kan jeg godt se. Der er en pæn sæd på damen. Hvor er de så? Det er en lille... Her. Jeg ligger meget dårligt. Ja, prøv at løfte op en gang. Var det bedre? Ja. Skide godt. Se en gang, hvad der står her. CNS er normal, repetition 45 minutter. Ja, det er med hurtigt. Puls 170, kanal, måles. Ikke andet. Hold hende varm. Vi skal lige være opmærksom på den her. Ja, færdig. Ja. Så jeg ved ikke, om vi kan bygge et eller andet op her med tæpper, så vi ikke rammer her. Hold hende varm. Vi kan ikke rigtig gøre ret meget mere. Jeg vil gerne have noget ild på hende. Du vil gerne have ild på hende? Ja, jeg vil gerne have ild på hende. Pia! Ja. Vi har en rød fremmedlægende i brystet. Jeg hiver lige på hende dernede. Michael? Ja.
Har jeg nu været så dygtig, men tak, ja. Ja, tak. Jeg er på Jens Hester. Ja, hej. Skal vi da så tager vi lige og måler dine ørtrængninger her. Skal du ikke gøre nogle